Du må ikke filme i luften. Hallo. Hey. Og jeg er den praktiske i dag. Hun er den praktiske i dag. Skal vi lave fit check? Okay, 360. Er vi klar? Ja. Okay. Og jeg har også husket en pengekat, fordi man skal passe på motorcykelmænd. De tager pas og kontanter. Ved hver chance, jeg blev rørt ved på ubehagelige måder af en mand i lufthavnen. Samin! Så iskaffe eller normalt kaffe? Iskaffe. Ja, hvilken en? Ice vanilla latte. Okay. Men ja, lige nu så er vi på vej til vores gate A21. Yeah. Sådan en røgbøj. Hvad du har fået, hvad har du fået? Jeg har glædet mig så meget til at sætte tænderne i den her satan. Den her har jeg betalt 95 kroner for. Alla Marie. Alla Marie. Så, goddag. Lige nu så sidder vi her ved gaten. Så det her, det er mig, Frederikke. Frederikke bærer mine ting, fordi jeg har så meget lort. Jeg har nu hans ting, nogle af dem. Mit pandehår har det ikke så godt lige nu, men senere på turen kommer jeg til at se, at det er meget flot og normalt. Nu skal vi board. Prøv at se her. Det her, det er vores gate. Ja, to sek. Vi er ved at board flyet. Hej. Hey. Rasmus, som er fremad. Hej Rasmus, sig hej til vloggen. Han taler ikke. Rasmus? Hvad vil du sige? Han sidder alene. Han sidder alene. Det er lidt synd for ham, og det kan vi ikke lide. Hej vloggen. Der er nogen bag dig. Så lige nu så skal jeg til at spise. Oh god, det er stort. Fucking ever. Vi hygger sygt meget her med Nohans kamera. Jeg har rykket plads, fordi Anton har taget min, men jeg kommer tilbage over, når Nohan har spist. Det er meget heldigt. Ja, der er gået lidt Nohan i mig, for jeg filmer alt, der så foregår. Crazy. Ja, vi. He's sleeping. Jeg er bange for at møde min kæreste. Nu han, jeg er bange for at møde Manons familie. Arme, yeah. Vi kan godt nå tilbage. Så vi landede i Paris. Oui, Paris. Are you happy to be in Paris? Wow. Hvorhen? Vi er bare Paris. Er Paris? Jeg sad og stirrede mig i næsen. Ej, det gør jeg ikke, men den heller lader sig. 3, 2, 1. Vi vil hjem! Vi skal se kostontoren nu. Ej, men så træt. Jeg tror, det er 30 grader udenfor. Så jeg har ikke jakke på. Det er min her. Nu er der kaos. Han skynder lige. Hey. Perfekt. C'est moi. Er din ikke kommet? Nej. Nå.